Hej og velkommen i dag til Bean Boozled Challenge med Jonas, min bedste ven. Ja. I ved, vi kommer fra Østerbro. Okay. Whatever. Okay, vi starter med Tandpasta eller blueberry. Tandpasta. Boom. Sådan, du kan spille. Jeg skal faktisk smask. Okay, og det handler om, hvem der spiller mest ud, de taber. Den spiller flest ud, taber. Græs eller lime? 3, 2, 1. Jeg fik græs. Dejlig lime. I punch you in the face, bitch. I got it, boy. La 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 la. And you happy, boy. La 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 la. Og nu kommer vi til de klamme snart. Altså, de er rigtig klamme. Det er juicy pære eller busmand. Okay. 3, 2, 1, go. I got juicy pear. And I got juicy pear. Fuck you. Indtil videre, så har jeg spillet 1 ud, og jeg har spillet 0 ud. Ja, men. Brække. Jeg vinder. Ja, jeg tror ikke, jeg vinder på den her og 100 og den der står, den vinder jeg. Og nu er det brække med fersken. 3, 2, 1, go. Bræk, mand. Nej, fuck for helvede, mand. Den er næsten slemt lige meget hvad. Det er også blevet med det samme. Det er butter popcorn eller rød æg. 3, 2, 1, go. Jeg gider fandme ikke engang kigge på den. Okay. Hundemad eller chokoladepudding. Det kan jeg godt holde ud, men jeg er stadig. Pødder væk. Anden. Chokoladepudding. Indtil videre, så fører jeg. Det er ikke meningen. Han vinder. Jeg har smidt, hvor mange har jeg smidt ud? 5? Ikke 5. Det er baby wipes eller? Jeg ved ikke, om du har smidt ud. Baby wipes eller? Kogende. Jeg vil kogende. Jeg vil baby wipes. Tror jeg. Den mig Eddie vi hader. Næsten allermest. Mig Eddie vi har det samme. Den her. Stinkende sokker. Mig Eddie vi brækkede os cirka sidste gang vi spiste det her. Næsten. Altså, det var sådan der, jeg fik lidt bræk. Det var lidt. Sådan en lille smule bræk, mand. Tak, Troy. Jeg prøver. Jeg gjorde det. Jeg syngte stinkende sokker. Are you mad, bro? Are you mad, bro? Jeg kunne ikke smage stinkende sokker i starten. Jeg tænkte, fuck, jeg tror du får det. Så kan man lige til sådan lidt smag, som det lugter søde sukker. Jeg synkede den bare. Are you mad, bro? Nej. Okay. Challenge for det er, vi begge to skal sniffe til det. Sådan der. Ej, det var faktisk ikke så slemt. Okay. Nå. Jeg vandt. Wow! Fuck you, bro. Okay. Vi ses. See y'all.